Det er vigtigt for Danmark, at den fremtidige generation får lært meget mere, end vi andre vi gjorde. Vi er nødt til at omstille os til, at samfundet ændrer sig med en lynets hast, så det at lære, det bliver faktisk livslangt. Derfor er vi nødt til at have bedre feedback i uddannelsessystemet. Jeg hedder Preben Kirkegaard, og jeg er ansat som docent i forskningsprogrammet Professionsudvikling og Uddannelsesforskning på UCN. Der forsker jeg i årsagssammenhængen mellem undervisningens organisering og elevernes læringsudbytte. Jamen, i dag er det relevant at undersøge alle de faktorer, der knytter sig til undervisningens succes. Og et af succeskriterierne, det er faktisk at arbejde med feedback. Vi ved alt for lidt om sammenhængen mellem på den ene side den måde, som undervisningen er organiseret på, og så den måde, som eleverne faktisk får et udbytte ud af den her undervisning. Så derfor er vi nødt til at undersøge de faktorer, der ligger her. Kommunikation, som undervisning jo er, producerer meget ofte en masse misforståelser. Og for at de misforståelser ikke skal blive til varige misforståelser, så er man nødt til at have feedback. Det vil sige, at eleverne er nødt til at fortælle lærerne, hvornår de har forstået, hvornår de ikke har forstået. Samtidig med, så er lærerne også nødt til at indrette kommunikationen efter eleverne. Eleverne får mere ud af feedback ved, at de får mere levedygtige forståelser. Det vil sige, at den viden, som de faktisk får, kommer til at sidde bedre ved, for at nu sige det på den måde. Jamen altså, min forskning den er i tråd med den internationale trend på det her område. Men vi kan ikke bare umiddelbart oversætte det til en dansk kultur, fordi kultur er forskellig fra lande til lande. Så derfor er vi nødt til at udvikle også vores egen forskning på det her område.